Hej og velkommen til Hverdagsro Strik. Du er havnet på min strikkekanal her på YouTube. Og som navnet antyder, ja, så handler det jo om strik og om garn og om min kærlighed til fibre og den hobby, som jeg holder rigtig meget af og som jeg så vanligvis bruger temmelig meget af min fritid på. Jeg hedder Tina, og når jeg ikke lige strikker, så arbejder jeg med markedsføring. Jeg bor på Midtjylland sammen med min mand og vores 16-årige søn. Vi har også en 21-årig datter, som er flyttet hjemmefra og bor inde i København. Men her på matriklen, der har vi så ud over os, også vores lille hund Basil. Basil er ikke i stuen i dag. Han var lige lidt for højlydt, så han får lov til at hygge sig ud i baggangen, så længe at jeg lige optager min strikkepodcast. Hvis du har lyst til at følge mig inde på Instagram, så finder du mig som hverdagsro.strik. Og der poster jeg sædvanligvis sådan ganske jævnligt noget om, hvad der sker omkring min strikkekurve. I dag skal det, ligesom det plejer, handle om garn og om fibre og om hvad der sker omkring min strikkekurve. Men jeg må jo altså tilstå desværre, som nogle af jer, der følger med, i hvert fald på Instagram, godt ved, at jeg har været nedlagt de sidste 14 dage på grund af en nethindeløsning i mit øje, som har betydet, at, ja, det kunne jeg jo ikke se, så det her giver ligesom sig selv, men jeg har ikke måttet strikke, og jeg har ikke måttet læse, eller bruge en iPad, eller bruge en mobiltelefon, eller noget som helst, der foregik inden for normale læseafstand. I dag er det 14 dage siden, så nu er min karantæne, nu er den ved at være slut, og jeg må igen begynde at strikke, så det er en lykkens dag. Så de sidste 14 dage har bestået ganske meget af tørstrik for mit vedkommende. Men tørstrik kan jo også noget, men det kan altså ikke helt så meget som almindelig strik. Hen mod slutningen af episoden, det skal siges, at der er rigtig mange af jer søde seere, som har lagt en masse søde kommentarer inde på Instagram til mit opslag, hvor jeg fortalte om den her dumme nethindeløsning. Jeg har selvfølgelig ikke selv læst dem, men jeg fik min mand til at læse kommentarerne op. Hen mod slutningen af den her episode, der vil jeg lige fortælle lidt mere om, hvad det der med nethindeløsning, det er for noget, hvad det er for en størrelse. For der er en del, der har spurgt. Det kommer hen mod slutningen af episoden, så hvis du har lyst til at høre lidt om det, så er du velkommen. Og ellers, hvis det ikke er noget for dig, jamen, så slukker du bare inden da. Men, jeg nåede jo altså at strikke lidt, inden at jeg blev nedlagt. Og jeg skal måske også lige starte med at sige, hvad det er, jeg har på. Jeg har jo taget gul på i dagens anledning, og jeg, der har set med herinde før, jamen, I har jo altså godt set den her før. Det er faktisk ikke så længe siden, tror jeg, jeg havde den på i en podcast. Men påsken er jo altså lige rundt om hjørnet. Det er onsdag i dag. Det er den, noget retningen af den 5. april, tror jeg. Så påsken står lige for døren. Så selvfølgelig skal det da være gul, hvis man har noget gul at tage på. Og det var jeg jo heldig, at jeg havde. Min Ingrid sweater strikkede jeg sidste sommer. Det er modellen, som er lavet af Petit Knit. Så det er jo en kending, som rigtig, rigtig mange af jer har strikket. Jeg strikkede den i et bomuldsbundgarn over for garnudsalg. Et korn, jeg havde købt. Jeg synes, den er blevet rigtig fin. Og altså, jeg kan jo altså vældig godt lide farver. Og jeg kan mærke, at, og det tror jeg også, jeg har sagt herinde en del gange før, at jo mere jeg strikker, jo gladere bliver jeg faktisk for farver. Og for mere klare farver. Jeg kan også godt lide jordfarver og den mere neutrale farvepalette. Men jeg holder altså faktisk rigtig, rigtig meget af de glade farver.
Og jeg kan også mærke, at når jeg vælger mit tøj om morgenen, der hvor mit blik og mine fingre går hen på hylden, jamen det er gerne efter nogle farver. Så den her, den falder ret godt i tråd med hvor jeg er henne lige i øjeblikket i hvert fald. Jeg synes, den er rigtig fin, og man kan sige, at det her bondgarn, nu er det jo 100% bomuld, så den har alle de der gode kvaliteter fra et bomuldsgarn, med at det er super dejligt at have på. Det er et dejligt sommerstrik, for det er et køligt strik, som bomuldsgarn jo er. Men at det er bondgarn, synes jeg, giver det en lille smule mere hold end et bomuldsgarn, som godt nogle gange kan være en smule blødt, hvis der ikke er tilsat en lille smule hør, for eksempel. Det giver i hvert fald et godt hold. Og den har jo alle de her strukturmønstre. Jeg mener, så vidt jeg husker, var den strikket. Nej, nu bliver jeg jo i tvivl, om den var strikket opfra. Det kan jeg simpelthen ikke huske. Det tror jeg nu egentlig nok, den var, hvor at man så først samlede den under ærmegabene. Men at man begyndte som to stykker herop og så strikkede ned. Det er i hvert fald sådan, jeg husker det. Men det er som sagt ved at være temmelig længe siden, jeg strikkede den. Men ja, i dagens anledning, der er det blevet til min påsketrøje. Der er noget at hoppe en enkelt ting af pindene, også inden at jeg blev nedlagt. Og det var jo min scrappy striber nummer 4. Ja, nu tror jeg måske også, at der er scrappy striber nok i mit klædeskab. Jeg må også indrømme, at jeg har faktisk foræret en enkelt væk for ikke så længe siden. Fordi der er jo altså, selv for mig, der er der også grænser for, hvor mange scrappy striber, jeg kan have i mit klædeskab. Men så er det jo godt, at der er andre, der kan få glæde af den. Det er jo den perfekte restemodel, fordi at, jamen, der går jo ved Gud ikke særlig meget garn i hver stribe. Den er, og ja, det ved I garanteret også alle sammen, den er jo strikket op fra og ned, og det er bare en rigtig, rigtig skøn model, og det er som at komme hjem hver gang, man sætter scrappy striber på pindene. Sådan er det i hvert fald for mig. Den her gang valgte jeg at strikke den med ribkanter, hvor originalmodellen jo er med en rullekant, og det er både i ærmerne og for oven og for neden. Yes, jeg satte alle mine rester sammen med en brun arvetta, som er den her, ja, den er ikke muldvarpefarvet, den er brun. Og det synes jeg egentlig passede ret godt sammen med de øvrige farver. Jeg savner lidt nogle lidt kraftigere kontraster, men altså, det var jo et resteprojekt, og resteprojekter er jo noget med, at man tager det, der ligger i gemmerne. Og det her, det var altså, hvad der gemte sig på mine hylder. Men jeg må indrømme, at når jeg sådan ser den, så kunne jeg godt have tænkt mig, at der var bare lige en enkelt stribe eller to, som havde noget mere kontrast. Det kunne have været en sindhedsfarvet, det kunne have været måske en mere kraftig farve, som lige kunne få det til at poppe en lille smule. Nu hjælper det selvfølgelig heller ikke, at den bundfarve, jeg har sat til, er sådan en helt naturfarve. Men ja, det er som det er. En ting, jeg gjorde forkert, og det er jo fuldstændig åndssvagt, fordi at det er jo ikke fordi, jeg ikke har strikket før. Det var faktisk en af de ting, som nu er det jo Pia over fra Fifty Fabulous, som har designet den her model. Og det var faktisk en ting, hun snakkede om i en af hendes tidligere episoder, måske den forrige, eller den gangen før. Hun er begyndt at have inde på sin podcast en rigtig god sektion med tips og tricks. Så gode tips i forbindelse med forskellige strikketeknikker. Og hun snakkede sidste gang eller forrige gang noget om aflukninger og elastiske aflukninger osv. Og det jeg gjorde på den her, det var jo, at det er jo et temmelig tyndt garn, det her strømpegarn, som blusen er strikket i.
Og nu lavede jeg en ribkant forneden, hvor at, jamen jeg synes da, at jeg synes egentlig, at jeg er lukket af rimelig løst. Men i og med, at det er en lille smule boxy model til mig, den her, så synes jeg alligevel, at min aflukning, som jeg lavede ganske almindelig, jeg var lidt doven, jeg gad ikke at lave en italiensk aflukning, og jeg ved ikke, jeg lavede bare en almindelig aflukning, og ja, det var som det var. Og den synes jeg simpelthen er blevet en lille smule for stram. Ikke at, altså, jeg synes bare ikke, at den er ikke helt optimal, når jeg har den på. Den sidder ikke helt, som jeg gerne ville have den til at sidde. Så jeg overvejer, at nu hvor mit øje er ved at være okay og så videre, at på et tidspunkt, der kan det altså godt være, at jeg lige piller ribben op og strikker den igen og laver en italiensk aflukning. Men udover det, så er den blevet meget pæn, synes jeg. Og bestemt det er som sagt, scrappy striber er et skønt, skønt resteprojekt, fordi man kan virkelig få de helt små rester brugt af især. Altså jeg har brugt håndfarvede garner i den her primært. Den røg i hvert fald af pindene. Jeg har i øvrigt også, i modsætning til, eller i forhold til de andre bluser, eller de andre scrappy striber, jeg har lavet, der lavede jeg også ærmerne en lille smule længere på den her. Og det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Og jeg kan rigtig godt lide, at der også er afsluttet med rib i ærmerne. Så den er da blevet en lille smule anderledes, end dem, jeg havde på hylden i forvejen. Så ja, jeg ved ikke, om det her det er finalen ude i scrappy striber for mit vedkommende, at jeg skal til at udvide mit sortiment lidt. Det kan godt være. Men jeg synes da i hvert fald, at den er blevet fin. Det sidste, eller det er så ikke det helt sidste, men også et projekt, som jeg strikkede af garn, der lå på hylden. Det var så ikke decideret rester, men det var et kogende, jeg havde fået af min søster af højlandsuld. I den her skønne, skønne farve, kan jeg virkelig godt lide den her farve. Den ser en lille smule mere blå ud på kameraet, end den er i virkeligheden. Den er faktisk en lille smule mere vandig turkisfarvet, som hvis man forestiller sig vandet ved Middelhavet en god sommerdag. Ej, det var rimelig poetisk alligevel. Men den er i hvert fald turkisfarvet. Jeg havde fået et kogende af hende, som også lå og ventede på at blive brugt. Og jeg har jo siden nytår, der har jeg kørt det, jeg sådan har kaldt mit eget personlige resterace. Fordi jeg ville gerne have brugt nogle dels af de rester, jeg havde liggende, men også nogle af de projektmængder, jeg havde liggende. Altså for eksempel hele cones. Jeg er ikke så god til at have et stort lager af garn. Jeg kan bedre personligt lide at købe ind til de projekter, som jeg gerne vil lave. Og ligesom vælge de farver, jeg har lyst til i det øjeblik. Og det har nok også noget at gøre med, at min smag flytter sig en gang imellem. Der er jo nogen, der er meget stilsikre med hensyn til farver, og simpelthen stringent kører efter for eksempel jordfarver, eller grå nuancer, eller klare farver. Altså der må jeg indrømme, at jeg er lidt mere springende, at nogle gange synes jeg, at klare farver er helt fantastisk, og nogle gange der elsker jeg det mere neutrale. Så jeg kan egentlig godt lide at købe ind til de enkelte projekter. Det her skønne højlandsuld, som jeg har liggende, og det dufter jo helt fantastisk. Jeg elsker den der duft af højlandsuld. Det har jeg længe gået og overvejet skulle blive til en poncho. Jeg har ikke nogen poncho i min garderobe, og jeg synes faktisk, at en poncho er en ret genial indretning. Meget nem at tage på, et lækkert overtøj, når man kører bil. Og bare en virkelig dejlig ting at have. Og der har jeg jo set, at Anne Brøgger har jo designet op til flere skønne, skønne modeller. Og jeg har længe haft lyst til at strikke en af dem. Og det bliver så til denne her. Jeg mener, den hedder
Og det er det helt utjekket. Nu har jeg jo ikke de helt store notater med. Jeg mener, den hedder noget retning af påfugle poncho. Jeg skriver det ned i beskrivelsesfeltet. Og i øvrigt, i beskrivelsesfeltet, der kan I også finde links og navnen på alt det andet, som jeg taler om. Men jeg mener, den hedder noget i retning af påfugle poncho. Den har det her skønne mønster, som så også danner udtagningerne for og bag. Og så er der lige et par enkelte små nogen oppe i skuldrene. Meget, meget nemt strikkeprojekt. Jeg strikker den i dobbelt højlandsuld. Og jeg mener, det er på en pind nummer 4, så vidt jeg husker. Og man kan sige længden. Jamen, den tilpasser man jo bare efter, hvor langt man har lyst til at have sin poncho. Og så afslutter man med et par centimeters rib, ligesom man har oppe i toppen. Jeg synes, den bliver rigtig, rigtig lækker. Og jeg ved jo, at når det bliver vasket, det her højlandsuld, jamen så bliver det jo så fantastisk lækkert blødt. Så jeg glæder mig faktisk rigtig meget til at få den her færdig. Jeg tror, jeg kommer til at få utrolig meget ud af den. Og som sagt, især i forbindelse med bilkørsel her i foråret for eksempel. Men jeg kunne da også forestille mig, at sidder man ude på terrassen en aften, jamen der bliver den da rigtig, rigtig lækker. Jeg tror da helt klart, at ponchoen er kommet for at blive. En anden ting, som jeg også har vist frem herinde en gang tidligere, og som jeg også er kommet videre på, men som ikke er hoppet af pinden endnu. Jamen, det var jo et projekt ud af det her bomuldsgarn, som jeg købte i Tyskland sidste sommer. Fra Lana Grosse, som hedder så meget som Baka. Og som er sådan et let flammeret bomuldsgarn, men ren bomuld. Nu snakkede jeg om, at det her bundgarn jo også var et rent bomuldsgarn, som jeg synes, der er lidt mere hold i end andre, altså end normale bomuldsgarner. Det her hører så i min kategori ind under det normale bomuldsgarn. Og det har jeg altså en helt anden sådan lidt mere løs, blød struktur, end bundgarnet har. Det her strikker, og man kan jo næsten se det på det altså, at det er noget mere, jamen, super, super blødt. Og jeg tror, det kommer til at fælde fint. Det her strikker, det er også en model af piger fra 50 Fabulous. Og det er en gammel en, som hedder Sommer og Sol, og som jeg også har strikket tidligere. Den her gang, der har jeg så lavet udtagningerne i raglanden om. Så det bliver sådan en bred hulbræmme. I virkeligheden så er det rent faktisk udtagninger, der er lavet som V'er. Men jeg vil sige, at det ses nu ikke særlig godt. Og det gør nu egentlig heller ikke noget. Jeg synes, det er super flot, at det bare ligesom er sådan en bred hulbræmme. I originalopskriften, der ligger hullerne. Der er det også lavet som huller. De ligger omkring en enkelt maske, så de ligger sådan rimelig stringent op i en sådan en klassisk udtagning til Ravland, hvor man har hullerne. Eller i den klassiske Ravland-version, som har huller. Nej, forstå mig ret. Det er jo ikke alle Ravland, der har huller. Jeg ved ikke lige, hvad det er, jeg vil rode mig ud i her. Men I ved, den variant af Ravland, hvor man har hullerne. Nå, ja. Det var en lang forklaring om meget lidt, nemlig den måde, jeg havde gjort det på her. Den bliver så bare strikket ned, som den her boxy-model, det nu er, til den længde, som man ønsker. Og jeg tænker, min skal nok være omkring de 50 cm. Så ikke så voldsomt meget længere. Og ærmerne strikker man så rimelig korte, og så med en foldet kant. Kanten for oven her skal også foldes ned lige og syes ind. Jeg har som sagt strikket den her model før, og har været super glad
for den. Det er en dejlig sommermodel, fordi det er sådan en meget rummelig model. Det eneste, jeg er en lille smule betænkelig ved, det er, at tidligere, når jeg har strikket den, så har jeg gjort det i dropspil eller line, hvor at der jo altså er noget hør i. Og jeg vil tro, uden at være den store ekspert, jeg tror altså, at det der hør gør, at, at fasongen holder en lille smule bedre, end når det er ren bomuld. Så jeg håber, når jeg væsker den her, at den ikke går hen og bliver monsterbred. der må jeg nok lige have den trukket lidt i fasongen for at undgå, at den bliver for bred, tænker jeg. Fordi den er jo bred i forvejen. Og bomuldsgarn har det jo med, at det godt kan lide at blive en lille smule bredere. Så det satser jeg på. Men må ikke nu, hvor jeg begynder at kan strikke igen snart, at den også snart ryger af pindene. Så vil jeg vise jer noget af det tørstrik, jeg har lavet. I form af nye garnindkøb. Og det skal siges, at det blev altså købt og bestilt, inden at jeg blev nedlagt, for jeg har ikke kunnet bruge en computer i 14 dage. Og det betyder jo også, at der har været indstillet alt, hvad der hed online shopping, for jeg kunne ikke bruge nogen online eller nogen computer eller iPad. Men jeg så for det er jo sådan 3-4 uger siden, at Knit by Moltrup, hun havde en update, hvor hun lancerede en limited edition, som hun kaldte for Japan. Og jeg har simpelthen altid, så længe jeg kan huske, og lige siden tror jeg, jeg som 12-årig så Shogun i fjernsynet, haft en eller anden syg obsession med Japan. Jamen, jeg har bare altid synes, at det var fuldstændig fantastisk. Jeg har været så fascineret af alt, hvad der havde med Japan at gøre. Måske ikke så meget det moderne Japan, men især det klassiske gamle Japan. Og det gælder kunst, det gælder ja, alt muligt. Det skal så siges, at jeg har faktisk for cirka, ja hvad er det, en 7-8 år siden, jeg har faktisk været i Japan et par gange. Og jeg ved ikke helt, om det levede op til mine forventninger. Japan, ja, Tokyo er meget, meget stor. Tokyo er meget, meget moderne. Og hvis man har en drøm om Japan i forbindelse med kimonoer hvad hedder det, kirsebærblomster og så videre, så kan det godt være, at man skal revidere den opfattelse en lille smule, hvis man har planer om at tage til Tokyo. Men en af de farver, som hun lancerede i forbindelse med sin Japan Collection, det var en, der hed Cherry, eller Cherry Blossom. Jeg tror, den hed Cherry. Og jamen, den måtte jeg jo simpelthen bare have. Og hun har ramt farven og min forestilling i hvert fald om japanske kirsebærtræer spot on. Det er så flot. Jeg købte Merino Single, og det er jo simpelthen det her, den her fantastiske indfarvning, som er lyserød, cremefarvet, med små speckles af noget gråt, for det er der jo også i de her blomster. Så det her, det rammer totalt min opfattelse af de japanske kirsebærtræer. Jeg fandt i øvrigt, og det var lidt sjovt, fordi at da jeg var i Japan første gang, så fik jeg faktisk den her fine, fine vifte foræret af mine kolleger derovre fra vores japanske kontor for det firma, jeg arbejdede for på det tidspunkt. Og I kan godt se, det rammer jo perfekt, altså. Jamen, jeg er solgt til stanglakris med sådan noget her. Fuldstændig. Jeg kunne have købt alle hendes farver. Hun havde også en, der hed Køj, og hun havde en, der hed Tokyo. Men de var så flotte. Men jeg købte den, der hed Cherry.
Og jeg købte 3 fede, for det jeg har tænkt mig at bruge dem til, det er faktisk en gumnut tea. Mange af jer kender godt modellen, som er designet af søde Jane over fra Australien, som jeg er så heldig at kan kalde min gode strikkeveninde. Jane Balle, som i øvrigt også har sin egen podcast på engelsk, som hedder Mindful Making. Hvis I ikke kender den, så hop over og tag et kig. Det er nogle meget, meget flotte ting, Jane hun laver. Og hun designer også nogle ting selv, og hun har blandt andet designet den her gumnut tea, som mange af jer faktisk måske i hvert fald kender, eller måske allerede har strikket. Jeg har ikke lavet et print af den lige her, men den har et meget, meget fint, den er strikket op fra og ned, og har et meget, meget fint bærestykke, som er inspireret af de her gumnuts, som kommer ud som sådan nogle små, det er strikket i vævemønster, men de ser næsten ud, som om de er små nuts, der popper ud. Jeg overvejede at strikke mine små kontrastgumnuts i den her koksgrå tweed. Det var noget, jeg havde brugt i mit Steven West-sjal. Og jeg tænkte egentlig, at det kunne passe fint, fordi der er de her koksgrå speckles i garnet. Men jo mere jeg har kigget på det, jo mere bliver jeg faktisk i tvivl, om den er for hård til den her meget, meget sarte, delikate lyserøde. Så hvis du har en god idé eller et input til, om du synes, det her det kunne blive en god idé, eller jeg skulle vælge noget andet som kontrast, må du gerne lige skrive det ned i en kommentar, for jeg må indrømme, at jeg selv går hen og bliver en lille bitte smule i tvivl. Det er jo ikke altid det, man lige synes, der er en god idé i første hug, at det i virkeligheden er der, det ender. Så hvis du har en mening eller en holdning til det, så sig lige til. Det er meningen, at blusen strikkes i en enkelt tråd, og kontrasten, de her gumnuts, de strikkes i en dobbelttråd eller en DK weight, for at få den til at pop ud. Så det vil mine også blive. Men farven, altså jeg er godt nok gået hen og blevet lidt i tvivl. Men ja, sådan er det jo en gang imellem. Det skal da i øvrigt siges, inden jeg lægger det helt fremme, at min plan er, i hvert fald indtil videre, at det her det skal blive mit 24-timers Knitathon-projekt. Knitathon løber jo af staten den 22. til 23. april, det vil sige over en weekend fra lørdag til søndag. Og det er Pia fra 50 Fabulous, der står bag arrangementet. Og vi er så en række podcaster, som sørger for lidt hyggelig underholdning i løbet af de 24 timer. I vil kunne se mig live, hvis I har lyst til det. jeg mener, at det er kl. 21 om lørdagen. Og så har jeg været så heldig også at have chancen for at podcaste live sammen med Jane Balle lørdag morgen. For de morgenfriske kl. 8. Og så kan det jo være, at jeg kan få noget godt indspark til min gumnut tea, når det nu kommer fra designeren selv. Så må det ikke blive rigtig hyggeligt. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget til det. Det bliver en dejlig dag, som det har været de andre gange, det er jeg sikker på. Nogle af de andre ting, som jeg har købt ind til, før at mit øje gik amok, det er, jeg har købt ind til et sjal. Og nu skal det jo ved Gud siges, at jeg er ikke nogen first mover. Jeg er normalt hende, der strikker de modeller, som andre strikkede for et år siden, fordi jeg ligesom skal have tid til at tygge på, om det nu også er en god idé. Nej, det er ikke så meget det. Men jeg er ikke nogen first mover, så jeg er gerne hende, der halter bagefter med rigtig mange ting. Men det, jeg har købt garn til her, det er faktisk et half and half wrap. Og det er jo det her klassiske sjal, som er designet af Pearl Soho
og hvor opskriften ligger som en gratis opskrift inde på deres hjemmeside. Og det er jo det her store kvadratiske sjal, som er sat sammen af to trekanter, hvor man strikker en trekant i den ene farve, og så en trekant i den anden farve, og det danner så til sidst et stort kvadrat. Jeg har købt de her to farver i linwool, og jeg har aldrig strikket i linwool før. Så det er jeg rigtig spændt på, men det virker utrolig lækkert, og jeg har hørt så mange gode ting om det. Så ja, det her det blev til mit half and half wrap, og det glæder jeg mig rigtig meget til at gå i gang med. For jeg tænker, at så vidt jeg kan se, så vil det være et udmærket tv-strik og et af de type strikketøjer, hvor det bare ligesom strikker sig selv, og det bare går derudad. Så ja, det bliver til et half and half wrap. En anden ting, som jeg har købt, det hænger lidt sammen med, at for et års tid siden lancerede La Bien-Aimée, som jeg tror, de fleste af jer kender, hun laver noget fantastisk, fantastisk garn i den temmelig høje prisklasse. Men hun lancerede et garn, der hed Confetti. Og Confetti blev lanceret som en slags limited edition, hvor der kom en, så vidt jeg husker, kom der ligesom en farve af gangen. Og det var lavet sådan så, at det mindede lidt om Reborn Tweed fra Garnudsel, som I måske kender, hvor der er sådan nogle små tweed-stumper i, i farver fra andre garnproduktioner. Så det vil sige, at tweed-effekten var skabt af overskuds, ja, af rester simpelthen, opsamling fra produktion af andre garner i andre farver. Det, der var specielt med Confetti-serien, var, at, og jeg tror i øvrigt, man kan få den endnu, var, så vidt jeg husker, og sådan som jeg husker det, at de her Confetti-dupper var i en hel masse forskellige farver. Hvor hvis man tager Reborn Tweed, jamen, så er det typisk måske to farver per garn, og det er rimelig stringent. Det her, det var mere sådan alle mulige farver, som, jamen altså, jeg synes bare, det så fantastisk ud. Jeg tror så nok, man skal for det første være rimelig hurtig på tasterne, hvis man vil have fingre i noget af det, fordi der bliver ikke lavet så frygtelig meget. Og det er som sagt virkelig i den dyre ende. Så det er ikke noget, jeg har ville investere i, selvom jeg har været vild forelsket i det garn. Jeg synes, det var så flot. Men man kan også betale guld for dyrt. Men så jeg inde på nettet, at der var en følgetråd, som hedder så meget som Make It Rainbow. Og jeg ved ikke engang, det hedder Rico Design, og det er noget italiensk, en italiensk tweet følgetråd. Og i sig selv ser det her jo temmelig vildt ud. Det skal jeg da være den første til at indrømme. Men når man ser strikkeprøver inde på nettet, hvor at det simpelthen er lagt ind som en lille tynd følgetråd. Den er så tynd, så den vil ikke, står der i hvert fald i beskrivelsen, den vil ikke påvirke strikkefastheden signifikant. Så det vil sige, hvis man i forvejen havde tænkt sig at strikke med en, for eksempel en merino og en kitsilk, jamen så gør man bare det, og så ligger man den her ved som den tredje tråd. Og det får simpelthen et helt fantastisk farvespil, der mindede mig utrolig meget om lige præcis La Bien-Aimée's Confetti Garn. Så det har jeg simpelthen købt noget følgetråd af, der ligger og venter. Hvad det skal følge med, og hvilket projekt det skal følge med i, det aner jeg ikke. Det ved jeg simpelthen ikke. Men jeg synes, at det er rigtig flot. Jeg har set det strikket op altså på billeder på nettet. Dels i en
bordeauxfarvet, som følgetråd til bordeauxfarvet bund. Det så fantastisk ud, og jeg har set det også sammen med off-white, eller sådan en sandfarvet bund, og det så lige så fantastisk ud. Så det er jeg faktisk ret spændt på at få på pindene på et tidspunkt. Og den sidste garnting, jeg vil vise jer, der er kommet i hus, jamen det er faktisk min mand, der har hjembragt det. Han var i London med sit arbejde i sidste uge. Og så tænkte jeg jo, det er jo fantastisk. Så kan det være, at han kan komme i loops. Der ligger jo i London en fantastisk garnbutik, og jeg må altså tilstå, jeg har aldrig selv været derinde, men jeg har hørt så meget om den, og jeg har jo set på nettet, hvad de har derinde, og det er vist intet mindre end fantastisk. Så jeg tror, det ville være farligt at slippe mig løs derinde. Men Loops of London, jeg havde sendt ham en huskeseddel med, så jeg havde sagt til ham, du giver bare den her seddel til den søde dame bag disken, så skal hun nok finde det hele til dig, og så skal du bare betale. Da han så kom derover, og det må jeg jo tilstå, det her jeg jo ikke lige undersøgt, for jeg var ikke helt klar over, hvor i London han egentlig skulle bo. Det var gennem arbejdet, og det var dem, der havde booket det hele. Så ringer han, og så siger han så, det kommer altså til at tage mig alt for lang tid at komme derud. Er der ikke noget i nærheden af, hvor jeg bor? Og så var gode råd jo dyre. Men ikke dyre end, at jeg faktisk havde hørt om en anden garnbutik derovre. Det var en podcaster, jeg også følger, der hedder Jonathan Day. Og jeg tror nok, at hans podcast hedder Jonathan's Days, eller noget af den stil, eller Jonathan Nitz måske. Han havde nævnt den på et tidspunkt, og det hed Beautiful Knitters. Og det viste sig faktisk, at Beautiful Knitters lå lige i nærheden af mandens hotel. Så han gik derud og sender diverse billeder og spørger, hvad er det, du gerne vil have? For selvfølgelig havde de jo totalt anderledes sortiment end Loops of London. Og det han endte med at komme hjem med til mig. Og det er jo simpelthen altid fantastisk at få sådan en garngave, altså. For det første så havde han jo fået en fin mulepose. Og den har jeg faktisk planer om, for jeg synes, det var så sødt af ham at gå derind. Jeg har også planer om lige at sætte noget for i den, så den kan blive til en ordentlig projekttaske. Så kom han hjem med sådan et fedt lækkert garn. Det er håndfarvet i Skotland, og det er 100% Corriedale uld, og det er sådan lidt på den, det er blødt, men samtidig en lille smule rustikt. Og jeg tænker, at på et eller andet tidspunkt, sammen med måske en kit silk, så tror jeg, at det skal blive til noget mønsterstrik, måske i en, i et bærestykke. På en eller anden trøje. Og det andet, han kom hjem med, den skal jeg også lige se. Han havde også købt sådan en lille maskemåler. Shaun the Sheep. Så kom han også hjem med et West Yorkshire Spinners selvstribende garn. Så når der engang skal nogle flere strømper på mine pinde, jamen så er det jo helt klart. Så er det jo helt klart det, jeg skal prøve. Jeg har set mange af jer andre har strikket i det her West Yorkshire Spinners, og jeg ved også, der findes også nogle danske forhandlere af det. Jeg har aldrig selv prøvet at strikke i det, men det føles meget, meget lækkert blødt. Så jeg glæder mig meget til at få det på pindene. Så ja, det var de små tørstrik-projekter, jeg har fået de sidste 14 dage til at gå med. Tusind tak, fordi du har hængt på så længe. Som lovet, så vil jeg her til slut fortælle lidt om det der med en nethinde løsning, og hvad pokker det er for noget, og hvorfor man får det osv. Hvis du ikke har lyst til at hænge på til det, så er det også okay. Men jeg skal jo lige sige en ting, inden du løber så. Hvis du er i Roskilde den 15. april, lørdag den 15. april, så har Pia fra 50 Fabulous og jeg arrangerede et strikke-meetup,
som sagt lørdag den 15. kl. 14.00. Det finder sted på Café Kaffekilden, hvor vi også havde et meetup i december, som var super hyggeligt. Som ligger Hestetorvet 7 i Roskilde. Det er lige ved siden af Roskilde station. Jeg skriver selvfølgelig detaljerne nede i beskrivelsesfeltet. Det er fuldstændig uformelt. Man skal ikke melde sig til. Det er ikke noget med, man skal betale. Jo, selvfølgelig, hvis man har tænkt sig at købe en kop kaffe derinde, så gør man bare det. Men det er ikke noget med tilmelding eller noget som helst. Det er simpelthen et spørgsmål om, at dem, der har lyst, kan mødes med os inde på Kaffekilden lørdag den 15. Tag jeres strikketøj under armen. Det gør Pia og jeg i hvert fald. Og så skal vi bare sidde og strikke og hygge og snakke garn og nørde fibre i et par timer den lørdag eftermiddag. Så som sagt, jeg håber at se nogen, mange af jer, hvis I har tid og lyst og mulighed for at komme til Roskilde. Det var det. Tak fordi du hang på. Og som sagt, vil jeg her til slut lige fortælle lidt om det der med det der nethinde løsningsværk og hvad det er for noget. Jeg er en af de uheldige, som nu har slået hul i statistikken, havde jeg nær sagt, at jeg har haft nethindeløsning 3 gange. Nethindeløsning, det er i øjet, det foregår. Og det er noget, som man desværre, hvis man ikke bliver behandlet rigtig hurtigt for det, så kan man altså desværre risikere at miste en temmelig stor del af sit syn ved nethindeløsning. Det rammer typisk dem, der har været, eller dem, der bliver ramt, og det er omkring 600 hvert år i Danmark. Og dem, der bliver ramt, er typisk os, der har været nærsynet og temmelig meget nærsynet, og måske i rigtig mange år. Jeg har selv personligt været nærsynet, siden jeg var barn, og jeg har det meste af mit voksenliv haft måske minus 3-3,5 på begge mine øjne. Og der er, og nu skal det jo altså lige siges, at jeg er jo altså hverken øjenlæge eller ekspert på nogen måder, så jeg fortæller bare ud fra min egen erfaring. Der er noget med, at når man er nærsynet, jamen så ændrer øjet sin facon en lille smule, som gør, at nethinden potentielt set kan sidde lidt dårligere fast, end hvis øjet er fuldstændig kuglerundt. Nethinden sidder på bagsiden af øjet, og den sidder fast på bagsiden på rundingen, og er den, som ligesom opfanger lyset og laver det om til billeder. Når man får en nethindeløsning, jamen så sker der det, at man pludselig... Nogen oplever det, som om de over en periode ligesom ser mange fluer ind i øjet. Eller ser noget, der er anderledes. Ser nogle skygger, der ikke skal være der. Over et stykke tid. Og det kan være fordi, at glaslegemet, der ligger inde i øjet, måske er begyndt at falde sammen. Og det er så ligesom forstadiet til, at der sker en nethindeløsning. Når nethindeløsningen sker, jamen så ser man det typisk som en skygge. Den måde, jeg har set det på, det er ved, at der har ligget ligesom en cirkelformet skygge over i. Den her gang var det herovre, det skete. Og jeg kunne se den, når jeg kiggede modsat. De andre gange har det været inde omkring min næse, og så har jeg kunne se det, når jeg kiggede den der vej. Ellers var der til at starte med ikke noget. Det, der så sker, det er, at man den der skygge, eller ligesom cirkel, trækker så længere og længere ind mod dit synsfelt, i takt med, at det løsner sig mere og mere. En nethinde kan ikke sætte sig fast igen. Hvis den først har løsnet, så kan den ikke sætte sig fast igen uden hjælp. Det, der vil ske, det er, at den vil løsne sig mere og mere,
Og hvis man ikke bliver behandlet, og den får lov til at løsne sig så meget, så den løsner sig på det, de kalder den gule plet, eller der, hvor synsnerven ligger, jamen så mister man en god del af sit syn. Jeg har været heldig i hvert fald de sidste 2 gange, at jeg har opdaget det meget, meget tidligt. Og det vil sige, at jeg har opdaget det, jeg er kommet til øjenlæge i løbet af nogle timer. Den her gang var det næste morgen. Jeg opdagede det om eftermiddagen ude på arbejde. Og jeg kom så til øjenlæge næste formiddag og blev så henvist til sygehuset med det samme. Sidste gang blev jeg opereret få timer efter, at de havde fundet ud af, at der var en nethindeløsning. Så det er altså timer, det drejer sig om. Så derfor er det meget, meget vigtigt, at hvis man pludselig opdager noget med sit syn, der ikke er, som det plejer at være, eller som, hvor man har den mindste mistanke om, at der er et eller andet, der er galt, så må man altså ikke tro, at det går nok over af sig selv. Fordi det gør det altså ikke, hvis det er en nethindeløsning. Det, der så sker, når man har fået det konstateret, det er, at man bliver opereret og under operationen. Og det er ikke noget at være, og det er i sig selv ikke noget at være bange for. Man mærker det ikke. Man bliver lokalt bedøvet, men man mærker det ikke. Det er ikke noget, der gør ondt på nogen måder. Det, de så gør, det er, at de sætter det fast. I mit tilfælde har de sat det fast med laser, så de svejser den simpelthen. Svejser skibet fast igen. Og jeg tror, det er omkring 85-90% af tilfældene, jamen, der lykkes det. Den bliver sat fast, og ja, så går alt godt. De fylder så, når det sker første gang, så får man fjernet en god del af det glaslegeme, der lå inde i øjet. Og de fylder øjet, i mit tilfælde gjorde de det med gas. Og det tager så nogle uger for gassen om at sive ud af øjet, og øjet bliver fyldt med vand fra naturens hånd, i takt med, at gassen forsvinder. Og i takt med, at øjet bliver fyldt med vand igen, vil man langsomt begynde oppefra og ned og kunne se igen. I øjeblikket, for mit vedkommende, nu er der gået 14 dage, fra jeg blev opereret, i øjeblikket ligger der stadigvæk en kugle af gas hernede, som langsomt bliver mindre og mindre. Men det vil sige, at tingene er uklare hernede stadigvæk. Og der går måske en uges tid nu, før at det er væk. I de 14 dage, hvor det skal så siges, så bliver man sendt hjem med en klap for øjet, som man så, i hvert fald i den region, hvor jeg bor, nu gør det, at den fjerner man selv dagen efter, og så skal man til en kontrol ved sin egen øjenlæge en uge efter, hvor de tjekker, at det sidder fast og ser ordentligt ud. Og det har jeg selvfølgelig været. Og jeg kan konstatere, at det ser ud til, at mit syn bliver ganske normalt igen, når lige gassen den er væk. Det, der sker, når man har fået den her operation første gang, det er, at man næsten 100% sikkert udvikler grå stær, som betyder, at man så skal ind og have sin linse skiftet. Den linse, der ligger inde i øjet, og er den, der gør, man kan se. Den bliver simpelthen uklar, så ens syn vil blive gradvist virkelig forværret. Jeg var inde og få skiftet begge mine linser i løbet af sidste sommer, fordi jeg er blevet opereret for nethindeløsning i begge øjne. Og det vil sige, at mine linser er skiftet, så jeg kan ikke den her gang få grå stær igen. Det kan man ikke i en plastiklinse. Så det er jo alt andet lige positivt. Så når de her 14 dage er gået, og min gas efterhånden er suset ud, og mit øje er blevet fyldt med vand, jamen, så skulle det gerne se rimelig normalt ud for mig igen. Jeg kan kun konstatere, at jeg er glad og lykkelig over, at det lykkes for de meget, meget
ustyrligt dygtige øjenlæger og redde mit syn 3 gange. Og at jeg kan se og lave de ting, jeg gerne vil stadigvæk. Men jeg ved jo også godt, at det her, det kan godt ske igen. Om det gør det, who knows. Men man får en vis respekt for når der er noget i øjnene, i hvert fald, der ikke lige er, som det skal være. Men 14 dage har man efter sådan en operation, hvor man ikke må lave noget som helst, der er inden for læseafstand. Så det vil sige, man må ikke læse, man må ikke se på en iPad, man må ikke se på en computer, man må ikke lave håndarbejde. Man er sygemeldt i sagens natur, for man kan ikke rigtig noget. Jeg har personligt fået tid til at gå med at rydde op i vores køkkenskuffer. Det kan man godt få meget tid til at gå med. Og ellers bare trisse rundt. Jeg har så også lyttet til nogle strikkepodcasts, haft den gående i baggrunden, for jeg måtte jo ikke se på dem, men jeg måtte jo gerne lytte til dem. Og det har været rigtig dejligt, og i hvert fald skabt en vis normalitet over de her 14 dage. Jeg fik en meget, meget sød besked fra Henriette Hall, som jo har strik og sluder. Og ja, det skal siges, at de beskeder, der er tikket ind en gang imellem på Instagram, jamen dem har jeg jo fået enten min mand eller min søn til at læse højt for mig. Og hun var så sød, hun skrev, skal jeg ikke ringe til dig? Du må da kede dig et pommerns til. Og det har hun fuldstændig ret i. Og vi havde en rigtig hyggelig time sammen, hvor vi sad og snakkede. Og det betyder utrolig meget, når man er nede med flaget, at der er nogen, der viser omsorg, og ja, at der er nogen, der tænker på en. Det er virkelig, virkelig dejligt. Så tusind tak, Henriette. Ja, men ellers, min opsang er simpelthen bare, at ser du en skygge i dit øje, der ikke skal være der, så lad være med at vente til næste dag og tro, det går over. Nethindeløsningen kan sagtens repareres, når bare det sker i tide. Og i tide, der snakker vi altså ikke om dage, der snakker vi om timer. Så skynd dig afsted, hvis du har mistanke om, der er et eller andet inde i dit øje, der ikke er, som det skal være. Men ved I hvad? Det var ordene herfra. Og ikke mere øjensnak fra min side. Jeg glæder mig til at forhåbentlig ses med nogle af jer i Roskilde den 15. Og ellers ses med rigtig mange af jer online til Knit-a-thon den 22. og 23. Og nu vil jeg tage hul på mit strikkeliv, nu hvor at mine 2 ugers ufrivillig karantæne er slut. Og måske får min mand så hjælp med at redigere det her, fordi det der med computeren, det er jeg stadigvæk lidt betænkelig ved. Og jeg har som sagt stadig gas i mit øje, så jeg tror måske, at det ville være ret fint lige at få hans redigeringshjælp. Så jeg vil sige tak for nu, og jeg håber, vi ses til nogle af de kommende arrangementer. Og ellers ses vi i hvert fald herinde næste gang, jeg podcaster, og måske inden 14 dage, 3 uger. Ha' det rigtig godt så længe. Hej. Thank you.